lavbrød. Jo, skal det tyde. Hvad har du fundet? For tydeligt. Siger du, jeg var altid anderledes, da jeg var barn. Sgu ikke. Det er stadig fredag. Den kunne ikke tage det. Se, film lige derovre. Hvad kunne den ikke? Overload. Det er stadig fredag, ikke? Ja. Fuck ja, mand. Nu er jeg smadret mit anlæg. Fuck ja, det kommer fandme til at købe et nyt. Hvis jeg smadrer det, kommer jeg selv til at købe et nyt til mig. Det kører stadigvæk. Der er mere end 10 minutter. Ja. Pas på, Signe. Pas på kameraet. Pas på kameraet. Kom med mit kamera. Det spasser så.